Goddag og velkommen til vejret. I dag vil Danmarks vejr desværre ikke se særlig godt ud. Vi vil opleve kraftige vindstød og meget nedbør rundt omkring i landet. Og nedbør, der kan faktisk også opstå lidt slud rundt omkring i Danmark. Hvis vi kigger herover Kattegat, kan vi se, at der ligger et lavtryk, der i løbet af aftenen, hvis vi kigger på det næste billede her, vil passere ind over Bornholm og hen ved de baltiske lande. Hvis vi kigger på de vestlige egne af Danmark, vil der komme en vestenvind ind over Vestjylland, hvor den vil medføre en stærk kuling. Og den her kuling, det er altså også grunden til, at der kan opstå lidt slud og lidt småsne rundt omkring i Danmark. I løbet af aftentimerne vil den her vestenvind passere ind over Danmark og hen ved de østlige egne, hvilket vil medføre, at de østlige egne også kan opleve kraftige vindstød og regn. Hvis vi kigger på temperaturen, vil temperaturen ligge mellem 2 til 5 grader, og i aftentimerne vil de så falde og ligge mellem 3 til minus 2 grader. Om fredagen kan vi se en opklaring i Danmark. Vi kan se, at lavtrykket har bevæget sig hen over de baltiske lande, og temperaturen vil heraf ligge mellem 2 til 6 grader. Og der vil være et forholdsvis mildere vejr, især i de vestlige egne af Danmark, hvilket skyldes, at der er et kommende højtryk på vej fra nordvest. I nattetimerne vil graderne til gengæld falde, og der vil komme helt ned på frostgrader. Og det vil så være koldest i de østlige egne af Danmark. Lad os tage et kig på 6-døgn-prognosen. Hvis vi kigger på lørdagen, vil det være præget af, at der i starten af dagen vil falde meget nedbør i form af regn, men i løbet af dagen vil der opstå en opklaring, og temperaturen vil ligge helt mellem 4 til 7 grader, hvilket netop er på grund af det her højtryk, der kommer fra nordvest. I nattetimerne vil den dog falde og ligge mellem 1 til 4 grader. Om søndagen vil på mange måder ligne lørdag. Der er både meget nedbør, både i form af regn og sne, men der opstår altså også en opklaring i løbet af dagen. Temperaturen vil ligge mellem 1 til 5 grader i dagtimerne, men i nattetimerne vil den falde helt ned til minus 5 grader. Hvis vi kigger på mandagen, vil den være præget af, at den er meget overskyet. Der er meget overskyet, og der vil være en del nedbør ud hen over Danmark. Temperaturen vil ligge mellem 2 til 7 grader, og i nattetimerne vil den så falde til 1 til 5 grader. Tirsdagen minder på mange måder om mandagen, og her vil temperaturen dog være lidt højere og ligge til mellem 5 og 8 grader. Men stadig overskyet dag, vi har på tirsdag. Jeg er Bernd Lambert, og velkommen tilbage om vejret. Ja, og velkommen til dig, Håkan Nielsen. Og vi er jo nogle seere herude, der gerne vil vide, hvad et højtryk og et lavtryk er. Jo, nu skal du høre. Ordet tyngdepunkt, det holder luften og alt andet på plads omkring det. Men luften, den står ikke stille. Jordens rotation og forskel mellem varme og kolde områder på kloden, den sætter luften i bevægelse. Der er altså også forskellige tryk i luftmasserne. Vi skelner mellem højtryk og lavtryk. Højtryk beskriver et sted, hvor der er et højere tryk i forhold til i den omgivende luft, den er i. Mens lavtryk beskriver et sted, hvor der er et lavere tryk i forhold til den omgivende luft. Men hvordan er det egentlig højtryk og lavtryk dannes? Jo, over ekvator varmer solen luften ved jorden op. Den varme luft er lettere end den kolde, og vil derfor stige til værs. Herefter der vil luften søge mod nord eller syd mod subtroperne. Ved subtroperne der er luften blevet kølet af og blevet tungere, så den daler mod jorden igen og skaber et højtryk. Disse trykforskelle er altså årsagen til, at der dannes et højtryk og et lavtryk. Men i Danmark der er det helt anderledes. Her styres vejret primært af polarfrontens vandrende lavtryk. På grænsen mellem den kolde luft fra de arktiske egne og den varme luft fra det subtropiske opstår der store forskelle i temperaturen mellem luftmasserne.
Zonen kaldes Polarfronten, og Danmark ligger i nærheden af den. Vi har en anden ekspert med i studiet, og velkommen til dig, Claes Hansen. Hvad har du tænkt dig at sige om fronter? Jo, tak skal du have. Altså, en front, det er en zone, som adskiller to masser af luft med forskellige egenskaber. En front, som vi gerne ser her i Danmark, det er for eksempel en front, hvor den kolde luft fra nord møder den varmere og lunere luft fra syd. Hvis vi taler om, at vi har en varmfront i Danmark, så skyldes det, at hvor den varme luft kommer og bevæger sig ind over noget koldere luft. At den varmere luft bevæger sig over den kolde luft skyldes, at den er lettere og vil derfor stige over den kolde. Når den varme luft så løftes op, så skaber det skyer, og de her skyer, de kan strække sig ud over kæmpe områder. Og de vil også langsomt trække sig tættere og tættere ned på jorden, og en sådan type front, altså en varmefront, den vil man ofte se som regnvejr, et moderat regnvejr, men over en længere periode af gangen. Ja, modsat varmefronten, så vil en koldfront betyde, at den kolde luft kommer ind og masser sig ind under det varme luftterritorium. På den måde, det gør også, at selve fronten, altså mellemstykket mellem de to luftmasser, den vil blive meget stejl, og skyerne vil derfor meget hurtigt blive løftet op. Og når det er, man har de her koldfronter, så gør det også, at der er stor mulighed for, at der kan komme et skybrud. Det vil altså sige, at der kommer kraftig regn, og de kan endda også af og til være med torden.